2 pas i 10-12 meter. Kæmpe bølger. God træning. Fik rykket lidt grænser. Ja, det må man sige. Det var rimelig scary nogle gange. Kunsten er at falde af. Kunsten er at bomme. Det gik rigtig godt, specielt at falde af. Ingen problemer. Bomme lykkedes også efter et forsøg. Ja. Men det er vigtigt at komme ud i de her forhold, hvor det er på grænsen. Så bliver 7, 8, 9 meter lige pludselig noget nemmere. Præcis. Er det ikke rigtigt? And out. Er det ikke rigtigt? For helvede.